Sådan, ja, sådan en god citronvin, man kan altid kende hos Brolov. Det er en skole. Ja. Det er jo, det er jo brygget og cola. Cola, hvad? Ja, du ved, ligesom med Coca-Cola. Nå. Ja, Coca-Cola har bare ikke gæret så længe. Du ved, hvis man forestiller sig, at Coca-Cola er ikke 5 uger, ikke? Så er det stadigvæk brugt fint. Hvis det så er 5 uger mere, så har du en god citronvin. Nå. Ja, der må I ikke vides. Ja, jeg ved det fra min fætter. Han dyrker en del cola-bønder i sit drivhus. Når de fætter? Ja. Carlo Jensen, Vandværksvej 10, Vandløse. Carlo. Er det ham over fra... Jo. Nå. Far sagde ja. Er det da. Ved du hvad, jeg giver lige Carlo det hemmelige tegn, så han ved, jeg er klar. Wow! Kom ind. Ja, det er valgt at bare lige sparkgris, og så er vi en politiets blotte øje. Carlo? Jamen, så må jeg have lagt dig ud, valgt dig, ikke? I anhold for våbensmugling og det hele sådan omgang. Stiknarkomaner. Ligner du ikke rigtig stiknarkomaner, Carlo? Og så er de alfonser eller løsmurter, og alt hvad I bruger bliver sagt mod mig. Det gælder også dig, gummifjes, ikke? Vi er havnearbejdere. Så er det i anhold for. Det ligner ikke rigtig våben, Carlo. Hvad så? Vodka. Ja, det er det. Og dog.